Hej og velkommen til. En af grunden til, at vi køber rengøringsprodukter, det er, at vi kan fjerne skidt, snavn og pletter på steder, hvor det er, at vi ikke vil have det. Lad os gå ind og undersøge, hvad det er, at Super10 kan gøre i et helt almindeligt hjem i stedet i Danmark. Et af de steder, hvor der kan være pletter, er for eksempel oppe i skabene. Hvis man her kigger, så kan man se, at der har været nogle gryder og noget heroppe, som der har stået og skrabt op ad siden. Det skaber nogle metalmærker, men heldigvis så kan de nemt blive fjernet. Det man gør, det er, at man tager noget Super10, og så sprøjter man det bare på. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det løber faktisk allerede af. Men ellers så kan man også lige lade det virke lidt. Og så kan man faktisk egentlig fjerne det. Sådan her. Det der, som man kan se her, nu forsvinder det egentlig mere af sig selv. Og det eneste gør det, så er det bare at bruge en lille finger her til lige at få det fjernet med. Og på den måde, så er det faktisk væk. Og så tager du bare en klud. Den her, den er bredt op med noget vand. Og så er det faktisk sådan set meget mere rent. Et andet sted, hvor man også kan finde pletter, det er for eksempel nede ved dørkarmen og så videre. Der er noget sort noget hernede, og så prøver man lige at sprøjte en Super10 på det. Proceduren er sådan set bare det samme. Vi sprøjter lige lidt Super10 på her. Og så lader det virke lidt. Skidtet løber simpelthen af hernede. Og igen, så kan vi prøve at demonstrere ved lige at tage en finger og så prøve at køre lidt på det her, så man kan se, at der skal jo faktisk næsten ingenting til, for at skidtet egentlig går af sig selv. Og det er jo det, der er fantastisk med Super10, at den er så effektiv, som den er, fordi det gør bare arbejdet nemmere at være og bruge tid på. En anden ting, som Super10 også er rigtig god til, det er at fjerne pletter fra gulvtæpper af. Her har vi et stykke gulvtæppe, som jeg nu vil prøve at demonstrere lidt med. Og her har jeg lidt vin. Og det kan jo godt være nogle gange, og det er, at der virkelig er gang i den. Altså rører det lige lidt vin ned på gulvtæppet, eller et eller andet. Det er jo for eksempel til sådan her ud. Og så tænker man bare, fordi nu er det jo rigtig begyndt at suge ned og er lidt holds. Men det man jo så gør, det er, at man for det første lige tager lidt toiletpapir, hvad man har, og så lige suger det værste op. Sådan det er, at man fjerner lige overfladen der. Men så kan man jo så se, at der stadig er en plet tilbage. Det man jo så gør, det er, så tager man igen noget Super10 her. Og så sprøjter man på over flere omgange, sådan det er, at man ikke tilføjer tæppet så meget væske, at det så kunne trække op og så lave skjolder. Så er pletten faktisk væk. Nu går lidt tættere på her. Nu er det lidt mørkt på grund af, at det er fugtigt, men det er jo så det, jeg sagde, at jeg skulle tørre. Men ellers så er pletten her faktisk helt væk. Og det er jo det, der er mega fedt med Super10. Altså, det kan godt være, at der sker noget ekstremt, men hjælp mig aldrig alt for langt væk, fordi at man har lige en flaske, der står ude i køkkenet og er klar. Hvad er Super10 så? Jamen Super10, det er et rigtig, rigtig effektivt rengøringsmiddel. Faktisk er det sådan, at sådan en flaske her, det skal blandes 1 til 10. Det betyder rent faktisk, at når du køber sådan en her, så får du faktisk 11 liter. Hvordan ser Super10 så ud? Jamen, i koncentreret form, så er det sådan en grønlig væske her, som man kan se. Det ser sådan her ud. Sådan her ser en 1-10 liter blandings ud. Tak fordi du så med her på den her lille video.